Så... Hvad går det? Ja, det går fint. Har du haft en god dag? Ja. Jeg har lavet en kop te til dig. Tak. Travlt i dag, kan jeg godt sige dig. Jeg var travlt. Ja. Betty og jeg, vi havde kor i dag. Det går okay. Og der er kommet 5 nye, så der er så meget gang i den. Altså, det er slet ikke til at forestille sig. Ja, det kan jeg tro. Ja. Hvad med dig? Jamen, Du har været på arbejde? Eller? ja, det gik fint. Det er jeg glad for. Er du stadigvæk glad for at være på den nye stue der? Ja, det går fint. Og Stine på arbejde i dag? Ja, jeg skulle ned og hilse for hende. Okay, tak. Husker du bogen? Nej, den glemte jeg. Det var det mig også. Ja. Det var mig. Ja. Jeg bare... Stine, hun har været en stor hjælp for os, og jeg vil gerne have, at hun ved, at hun ligesom kan regne med os, ikke? Så det var bare lige at huske at give hende den i morgen, ikke? Ja, jeg kan også. Dejligt. Måske også skrive besked til hende. Er hende kold den her te? Ja, jeg regner også med, at du kom hjem lidt før. Altså... Ja, Eller jeg håbede på, at du ville komme hjem lidt før. det var også meningen. Jeg blev bare stoppet på vejen, og... Hvem var det? Hvem mødte du? Jamen, det var bare Per inden fra kirken, som jeg lige stødte på. Ja, men jeg skal hilse. Ja. Du må også hilse tilbage i morgen. Ja, det gør jeg også. Hvad skal vi have at spise? Har du tænkt på noget? Jeg har tænkt på noget som... Måske grøntsager, super eller sådan noget. Ja, altså det kan vi da godt. Jeg overgår ikke til at lave det helt vildt lige nu, må jeg indrømme. Nej. Men jeg tænkte også, måske vi kunne gå ud til, hvad hedder det, Govindas sted der. Govindas? Ja. Det er sådan et nyt sted. Et kristent sted. Undskyld, er du fuldstændig bagefter, eller hvad? Altså, har Krishna ejer Govindas, ikke? Det er ligesom ikke helt det samme. Har Krishna og Krishna, altså, er det ikke det samme? Har Krishna, kristendom, altså, hvad? Altså, altså det har et eller andet med, har Krishna at gøre, Ja, altså. Jeg orker ikke. Okay? Altså, de... Ti stille. Jeg vil gerne have fred. De laver en fantastisk god mad. Jeg tænkte bare... Jeg spiser ikke på nogen Hare Krishna restaurant, og det gør jeg ikke. Hvorfor? Fordi. Det gør jeg ikke. Er det ikke en kristen sted? Altså, hvis du siger det der en gang til, altså jeg mener, at jeg ringer til far, altså det gider jeg ikke høre på det der, det gider jeg simpelthen ikke høre på. Nej, det har Krishna det, og det burde du vide, altså. Utroligt. Altså... Kunne jeg bare lave grøntsagssuppe? Ja, det tror jeg også, du kunne. Du ved jo ikke en skid, altså. Undskyld skat, altså jeg er bare... Stresset dag. Undskyld. Jens, hvad er der? Det er næsten lige meget, hvad jeg siger, eller hvad jeg gør. Det er altid umuligt, eller dårligt, eller for langt ude, eller så vi er jo
Vi er jo gift, er vi ikke? Jo. Jeg forstår ikke. Altså, hvis det er det der med Hare Krishna, altså... Det er ikke det med Hare Krishna. Jeg troede bare, du vidste. Altså... Det er ikke det med Hare Krishna. Det kan jeg godt glemme. Jens, hvad er det? Må jeg få lov til at se dine bryster? Jeg sagde bare, spurgte bare om jeg ikke har lov. Må du få lov til at se dine bryster? Altså, gud fri... Nej, du må ikke. Altså, hvad regner du med, altså? Hvorfor spørger du lige pludselig midt i hele, om du har set mine bryster? Vi er gift, er vi ikke? Nej. Jamen, nu har jeg aldrig, altså. Har du ikke andet i hovedet? Altså... Er du det, jeg er bare nysgerrig. Nysgerrig? Ja, jeg har en naturlig nysgerrighed. Har du den? Jeg vil gerne få lov til at se brysten på min kone. Det her... Kan jeg bare godt glemme det? Altså, jeg er din ægtemand, og jeg har vist jer ret. Altså, jeg har ret til at gå i seng med dig. Hvem siger du? Vi har giftet os i kirke. Vi skal have børn sammen, ikke? Jamen ikke lige nu, altså. Det kan vi da gøre senere. Altså, det er der masser Ja, senere. Jeg har bare ventet i 100 år eller sådan noget. Jens. Det kommer alt sammen. Jeg er bare ikke lige parat. Jeg er ikke lige på det stadie. Hvorfor er du ikke parat? Hvorfor er du ikke parat? Du kan sige alt til mig. Jens. Jens, jeg tror, du bliver nødt til at gå. Jeg tror, du er nødt til at gå, Jens. Hvorfor tror du det? Ja. Hvorfor tror du det? Jeg må gå ud og bede Gud om, og Jesus om tilgivelse.